Og jeg vil sige, at nogle af de største oplevelser i mit liv, det var skoleåbninger i Kabul. Jamen, jeg havde den sjove lille historie, at jeg arbejdede i Forsvarskommandoen efter september. Og der var jeg til et møde i København, hvor den oberst, der sad på forsædet af bilen, jeg var oberstløjtnant, han kæmpede for at finde en oberstløjtnant, der kunne tage til Tampa i Florida i begyndelsen af 2002. Og da han ikke kunne finde en, så sagde jeg til ham, at du kan jo sende mig. Og så sagde han, kan du virkelig tage afsted 3-4 måneder, du er sektionschef i Forsvarskommandoen? Så sagde jeg til ham, ja, vi må jo alle sammen yde vores, med tanke på at komme over i varme Florida, jeg så mig selv på en Harley Davidson. Og så sagde han, da vi kom tilbage til Forsvarskommandoen om fredagen, mener du virkelig det? Så sagde jeg, ja, det gør jeg. Det gør jeg. Det kan jeg godt. Og så om mandag morgen, så kom chefen for Forsvarsstaben, det var general Helsø, kom op på mit kontor, så sagde han, du sagde, du kunne tage afsted i 3-4 måneder. Så sagde jeg, det kan jeg. Jamen det ordner vi så. Så vendte han sig om, og i døren på vej ud, så sagde han til mig, for øvrigt, det bliver ikke Tampa, Florida, det bliver Kabul og Afghanistan. Ja, faktisk ankom vi ikke til Kabul, vi ankom til Bagram, fordi man kunne ikke lande i Kabul. Lufthavnen var jo lukket, den var jo ødelagt. Og det var lidt syret at stå og kigge rundt. Jeg kan huske, at vi stod der, så lød der et ordentligt brag, og vi så en røgsøjle, hvor vi havde tænkt, velkommen til krigen. Det var så noget gammel ammunition, der var blevet sprængt af. Det var et lille hold. Vi var 49, og vores hovedmission, det var, vi havde en EOD-deling med. Nogle af de mest erfarne EOD-folk, vi overhovedet havde i Danmark. Det var, jeg har så meget respekt for de mennesker. Og de skulle rydde miner, og de skulle fjerne sprængstoffer. De gjorde et fuldstændig fantastisk stykke arbejde. Desværre mistede vi jo 3 i en meget forfærdelig ulykke, hvor der også både døde 2 tyskere, hvor man arbejdede med nogle gamle russiske missiler. Forfærdelig ulykke. Noget af det vigtigste, som jeg husker, og et af de varmeste minder, jeg har fra min udsendelse, det var renovering af skoler. Vi nåede at renovere 10-14 skoler i den tid, jeg var der. Og de her skoleåbninger, det var gamle russiske skoler typisk, hvor vinduerne var væk, varmen var væk, toiletterne var ødelagt, og der var hul i taget. Så det vi gjorde, vi lagde et nyt tag på. Vi satte vinduer i, vi malede rummene, og vi sørgede for, at toiletterne kom til at virke, og vi sørgede også for en kakkelovn. I virkeligheden meget, meget enkelt, men noget, som vi gjorde med britiske penge og afghanske håndværkere. Og jeg vil sige, at nogle af de største oplevelser i mit liv, det var skoleåbninger i Kabul. Se piger på 12, 13, 14 år komme ind i et lokale, som jo bare er rå vægge, der er malet. På enden var der en tavle, som jo bare var noget, vi havde malet på væggen med tavlemalen. Der lå tæpper på gulvet og en kakkelovn over i hjørnet, og så var der vinduer. Se de piger komme ind og stå sådan, wow, det er mit klasselokal. Piger, der aldrig har gået i skole på 12, 13, 14 år. Det er stadigvæk, så hårene rejser sig på armen. Det var en fuldstændig fantastisk oplevelse. Jeg havde den glæde for nogle år siden at være i Kabul og flyve hen over. Og der fløj vi over 2 af de skoler, som vi har sat i stand dengang. Og da jeg sad og kiggede ud af vinduet og så, at der var børn i skolegården, og der var stor aktivitet, så blev jeg jo rigtig varm om hjertet. Det kan godt være, at alt ikke er lykkedes i Afghanistan. Men hvis de 2 skoler stadigvæk underviser piger, som jeg kunne se fra helikopterne, de går, så synes jeg, at jeg har været med til at gøre noget godt for nogle piger, som forhåbentlig kan få en uddannelse.